Vi kommer lige tilbage til vores sukkerrørsplantage, som vi filmede tidligere, for lige at vise, at nu er det at være 6 måneder gammel. Sukkerrør i Thailand, de står jo gerne i cirka 12 måneder. Og det, jeg lige vil vise her, det er, at det er det, der hedder Dorsong. Dorsong, det vil sige, at det er anden års høst, der kommer op her. Det gamle rodnet, det er 2 år gammel. Det første sæt sukkerrør, det er blevet høstet. Så lader man rodnettet ligge, så skyder den op igen her. Der kan man se på faktisk alle sammen derhen af, at der kommer 1, 2, 3, 4, 5 stammer op. Og selvom man cutter andengangs stammen her, nu når de kommer op, de skal høstes til cirka december, senest februar, der skal dem her høstes. Altså det vil sige, at de bliver høstet helt ned ved roen. Bladene bliver pillet af, man har stammen, og det er der, man presser sukkeret ud af. Så kan man godt lade rodnettet stå til 3 års, så hedder så dårsarme. Og hvis man har dårsarme, så skal man bare sørge for, at når de så vælter op i jorden, så vil de godt komme med en 7-8 stammer deroppe af. Men der er det bedst, hvis man bare holder dem ved 4-5 stammer. Fordi så får stammerne mest energi. De siger næsten sig selv, at jo flere stammer, der har til at krige som fodret nede i jorden, jamen jo mindre er det. Så 5 stammer, der kommer op af sukkerrør, det er det bedste. Det er det bedste, hvis man tænker på mængden af sukker i hver stamme. Så der er prisen også bedst, når man sælger det. Så første år, der planter man, det vil sige, man ligger røret, et sukkerrør langs i rækker, cutter det i 20 cm stykker, og så kommer de op til benstammen. Dem cutter man så, og så får man hele sin invest af penge tilbage det første år. Andet år, der kan der komme 3-4-5 stammer på hver rødnet, og det gør jo, at der er en del mere kilo og selv er i anden gang her, og det er rent fortjeneste. Men tredje gang, altså dårsarme, der gælder det om, man lige går hele molevitten igennem, og så sørger for, at der ikke kommer flere end 5 stammer op per rødnat, for ikke at få tynde stammer og ikke så sukkerholdige stammer. Det er vigtigt, når man har sukkerrørsplantage, ellers så passer det sig selv. Det er et let afgrøde at have stående på sine marker sukkerrør. Meget nemmere har med at gøre, faktisk. Det arbejde, der ved sukkerrør, det klarer en traktor. Det kan være i starten, når rodnettet der, eller når planten ikke er større end dem, der lige står her. Så sender man en traktor ned igennem rækkerne her. Den kan godt køre henover. Og lige pløjer selve gågangen. Og lige smider noget fertilizer, hvad hedder det? Noget gødning. Og så lader man det faktisk bare stå. Helt indtil de skal fældes. Så det er også en rigtig god ting, man kan have. Og de kan godt stå i vand i noget tid, ligesom her. Man kan se, der er samtidig, man spurgte om, hvad så, når det regner i regntiden? Dem, der står der jo vand, der tål det jo rødne op i jorden. Men de er seje nok til, at de godt kan stå i vand i noget tid. Selvfølgelig kan de ikke stå i vand i flere måneder. Det siger sig selv. Men i 2-3 uger sådan, for eksempel, ligesom nu her, hvor det lige regner nogle dage, så er der ophold i en uges tid. Det har de ikke noget imod. Det kan sukkerrør sagtens klare. Det er de stærke nok til at klare. Vejret i dag, søndag. Jamen, det er perfekt. Simpelthen skønt vejr i Udon Thani, Thailand. Og det er kun lige nogle enkelte vat klumper derop. Og der er ingen vand i det. Men lad nu være med at tro, at så har de jo sommer i Thailand. Det er sådan set temperatur til sommer, ja. Men jeg kan bare sige en ting, det tager under 5 minutter for at skifte fra det her, og så til at det står nede i stænger. Det er totalt uforudsigeligt, hvordan regnen kommer, og hvornår, og hvor meget og hvor lidt. Det skal man ikke spørge med. Ja, det gør vi heller ikke. Jeg vil fortsætte. Jeg har taget min scooter og kører lidt rundt i området, hvor jeg bor. Bare lige for at se, hvordan bøndernes marker de ser ud, og det vil jeg fortsætte med. Nu fik vi lige en lille en om sukkerrør, og dem har vi jo filmet før, så vi siger tak her fra sukkerrørsplantagen, og rigtig god søndag.